I bogen møder man U2, Metallica, Tom Waits, Motley Crue. Man møder mange bands, og jeg har jo været på tur. Jeg har været i pladestudie sammen med mange af de her kunstnere. Også nogle af dem, jeg ikke har været sammen med. Fordi jeg tænkte, det er saftsuseme interessant, hvordan mange af de her, uden nogen uddannelse, på en eller anden måde får lavet en organisation, en platform for kreativt arbejde, for konceptualisering, for at man lige pludselig faktisk går fra idé til tanke. Man får et fysisk produkt, der lige pludselig distribueres ud i nogle led, og man får et verdenshit. Hvordan fanden bærer de sig ad? Det synes jeg var sindssygt interessant. Og noget af det, da vi startede med, at alle folk havde læst den samme HR-bog, så virker det også om, at mange ledere har læst de samme lederbøger. Hvor mange af jer leder herinde? Bare op med fingrene, leder. Kom nu. Tag dem, be proud. Hvis jeg skal drille jer lidt, og nu vil jeg ikke gøre det her, fordi vi er jo søde mennesker, men nogle gange, når jeg gør det til store foredrag, keynote speak, hvor der sidder rigtig mange ledere, så stiller jeg dem samme spørgsmål, så er de alle sammen sådan der stolte og kigger lidt på hinanden, og så spørger jeg dem, hvordan i fanden er I kommet til den konklusion? Hvornår blev det åbenbart for jer, at folk har lyst til at følge efter jer, når I ligesom gik? Hvad er jeres egen personlige historie omkring det med, at man pludselig er blevet leder? Og folk griner, fordi det personlige grundlag for, at man er blevet leder, kan være lidt tragikomisk at tale om. Fordi det eksisterer kraftedeme ikke. Næsten. Man har altså ikke beskæftiget sig med at italesætte det, og derfor har man ikke fundet sin egen ledelsesstemme. Og om man ikke har fundet sin egen ledelsesstemme, så kan man heller ikke manifestere sig selv i sin organisation ved at tage nogle organisatoriske greb og dreje rundt på tingene. Altså ændre de vilkår, der er i virksomheden. Du sidder og nikker lidt der. Jamen, du må gerne share, please. Nej. Så, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal starte. Det her er jo lidt, når den er så ny, den udkom jo for 2 måneder siden, tror jeg. Passer mig, 2 måneder siden. Så den står stadig så tæt på mig, at jeg ikke kan sådan differentiere den. Jeg er sgu den der på en eller anden måde. Så derfor bliver det, jeg vil tale om i dag, at ikke at jeg vil gengive, hvad bogen er. Film skal ses, bøger skal læses, men jeg vil godt tage jer ind bag scenen, både på Rockbands, ind bag scenen på ledelse i dag, og ind bag min scene som forfatter, og siger, hvorfor skrev jeg den her? Hvad er det, vi ser? Lyder det spændende? Ja. Men det, jeg gerne vil starte med, det er, hvis jeg nu var sådan en multimedie med en iPad og alt det der knald, ikke? Så vil jeg have lavet en film for jer. Og den film, jeg vil have vist jer, det er sådan rockens historie i 5 glimt. Det første billede vil være fra 1920. Og i det der lille klip vil I se en afroamerikaner, der lige er røget hjem fra sin bomuldsmark, og sidder med guitaren i hånden, prøver at finde et par toner, og så siger den, ba-da-den-da-down. Jeg synger ikke, bare roligt. Og lige præcis det der, den bevægelse, og hvorfor han har den guitar, han synger for at udligne den sociale uretfærdighed, der overgår ham og de folk, han er sammen med. Det er en af de afgørende ting, nemlig at man vil udrette noget i rocken. Det udspringer deraf. Man vil ændre samfundet. Der er et eller andet, der er uretfærdigt. Det næste skridt vil være sådan Chuck Berry. Fordi, det kender jeg godt, ikke? Det handler om, det er det der, som lige pludselig man have et tempo på. Og lige pludselig den der Tutti Frutti, I kender godt, Amelutti, ikke? Tutti Frutti. Det var sådan noget, en dyrkelse af det spontane udtryk.
Altså, lag mærke til, dengang, det handlede om, at der var et fedt beat. Altså, hvem behøver lyrics? Derfor var det fuldstændig underordnet. Tutti frutti. Det kan ikke nogen. Vi bare belule, cheers. Fuck it, no lyrics necessary, ikke? Det handler om at få drivet ind. Det var det handler om. Og det røg jo lynhurtigt over i den lille ramme, der hedder Beatles, ikke? I love you, yeah, yeah, yeah. I love you. Det er spontane. Men pludselig røg Beatles over og blev sådan den politiske del. Og lige pludselig sådan noget med John Lennons del i det, røg jo hen i hele det der med Imagine all the people, ikke? Og alt det med, at the war is over, if you wanted to. Det der med, at rocken faktisk talt blev en bevægelse, og lige pludselig samlede, jeg kan ikke huske, om det var 500.000, men det var sindssygt mange, 100.000, i den demonstration, der handlede om at adressere noget, der var vigtigt i tiden, og give det en anden stemme, den politiske rock, der kom ind. Det næste vil være alt det der med U2, der røg sig herhen, ikke? U2, som jo også er sådan, altså music with a message, ikke? At de stadig har tråden i det, til prik, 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 og så ender vi her. Det, der er jo interessant, det er også for mig, nu bor jeg i et sted i København, der er meget posh. Okay? At det er meget sådan, og det, der var sjovt, det var alle damerne, kvinderne på 40 år, lige pludselig gik de alle sammen, de fine kvinder, AC/DC t-shirt, Motley Crue, så det blev meget hipt lige pludselig. Og det tror jeg også, det der, sådan, I har været inde på det, den er meget, der er noget råt i det, ikke? Der er noget passion, det er det er, ikke? Det er sådan noget, altså, det udgiver sig ikke for at være noget andet, det er det er, ikke? Det er sådan på en eller anden måde, har det en autenticitet over sig. Og det jeg tænkte lige nu, det er, at hvis vi kigger, nu tager jeg lige spring, ikke? Og fordi det jeg gerne vil tale om, det er sådan lidt, hvad er det på sidste session, havde jeg i bunden noget, der hed, vi bliver nødt til at tænke på nogle nye metaforer for, hvordan vi skal organisere os og lede og fordele vores arbejde. Gør det sådan her. Det er fint. Og det, som der er ligesom er vigtigt lige for os lige nu, det er, hvad er udfordringen i fremtiden, det er de her to, og det er sådan nogle lorteord, undskyld, jeg siger det. Det er management innovation og æstetisk ledelse. Og management innovation betyder bare, at vi må kigge lidt på de ledelsesmodeller og organiseringsmodeller, vi har. Og hvis vi skal skabe vækst i fremtiden, så bliver vi nødt til at gøre det. En ting, der ligesom kan eksemplificere det, det er, jeg har nogle medarbejdere hos mig. Og det, der er ligesom interessant for mig, det er at sige, at en medarbejder kan lave et rigtig dårligt stykke arbejde. Et ganske fornuftigt stykke arbejde og et helt exceptionelt, fantastisk stykke arbejde. Hvad er det, der gør forskellen? Ledelsen? Indlevelsen? Ja, en af komponenterne. Absolut. Det, som jeg sådan kom lidt frem til, det var at sige, at det er meget sjældent personen selv. Det er de strukturer og det miljø, man placerer personen i. Og hvis det er rigtigt, så bliver vi jo nødt til at sige, hvis vi skal tappe ind til de talenter, der ligger i vores virksomheder, hvad er det så for nogle strukturer, nogle miljøer, vi skal skabe, for folk har lyst til at byde ind? Fordi der er én ting, ingen virksomheder har forstået, næsten, der er grovkorn, ikke? Det er loyalitet, engagement, talent, færdighed, indlevelse, er alle nogle komponenter, som man ikke kan administrere sig til. Det er noget medarbejdere, ud af deres generøsitet og af deres fri vilje, enten giver til en virksomhed, eller holder igen på. Kan det mene det her? Så hvad er det for nogle, hvordan er det, vi skal organisere vores virksomhed, sådan at vi sådan set skaber nogle forudsætninger, hvor folk har lyst til at dele det, de har allerkærest, nemlig deres evner, deres engagement, deres passion. Hvad fanden skal der til, folk har lyst til at blive passioneret omkring de ting, vi foretager os? Æstetisk ledelse betyder bare, at
at man kigger på, hvordan kunstnere arbejder, hvordan de samarbejder, og det kan man lære noget af. Så det, som jeg har gjort, det er, at jeg har kigget på rockbands og set, hvordan er det, rockbands fungerer, og bruger det som linse til at skabe nogle billeder på, hvordan er det, vi i fremtiden skal begynde at organisere vores arbejde. Og hvorfor lige rockbands? Rockband har løst 3 problemstillinger, det skal I simpelthen skrive ned, der er, som alle virksomheder møder lige nu. 1. Hvordan kan vi både være børs og katedral? Hvordan kan vi både gå ud og have et ærne om noget, en ideologi, men samtidig tjene penge? Hvordan kan vi både stå for noget, business integritet, samtidig med, at vi salgsbarer? Fordi indtil videre har det jo været sådan, hvordan kan vi insistere på noget, når kunden altid har ret? I rockbands, hvis du giver folk det, de godt vil have, og i musikken, så er der ingen, der gider at høre det. Så rocken bliver nødt til at insistere på sig selv, omkring et eller andet, og lave den musik, de har lyst til, ellers bliver det sgu bare musak. Den anden er, hvordan kan vi i vores virksomheder skabe nogle rammer, der giver ekstrem frihed til den enkelte, samtidig med, at vi insisterer på et kollektivt projekt, nemlig virksomheden. Hvordan holder vi sammen på noget, samtidig med, at vi giver folk frihed? Og det sidste er, hvordan er det dilemma, hvordan går vi fra med Gina, fra de der øverummets lille lukkede rum, hvordan bærer vi den idé ud til den store digitale offentlighed, hvor alle er med? Hvordan laver vi de der bevægelser? Og det er sådan set det jeg sådan set er interesseret i. Og det er derfor, at jeg tænker lige nu, den måde, vi tænker ledelse og organisation på i vores virksomhed samarbejde, det er ud fra 2 grundmetaforer. Det er sportsmetaforikken, og det er krigen. Og det vil sige, det er derfor, vi taler om strategier. Det er det, vi taler om kampen om talent. Det er metafor derovre. Men det gør også noget i vores samarbejdsformer, så man siger, Gina, jeg føler mig ramt. Nu synes jeg skal forsvare mig selv. Lige pludselig er metaforer ikke bare nogle billeder på noget, det er noget, vi bruger til at skabe vores liv med. Det vil sige, at hvis vi ønsker at gøre noget nyt på nogle nye måder, bliver vi nødt til at få nogle nye metaforer. Det der har gjort sportsmetaforen, er, at vi laver teambuilding. Vi skal sætte holdet. Vi skal få bolden i mål. Vi skal spille sammen på en særlig måde. Ledere skal coache, hvor de holder medarbejderne og sådan her, og går og anerkender dem og smiler dem, stiller dem gode, reflekterende spørgsmål. Det er bare så fucking nice. I rocken, ja, det vil jeg sige, nej, det vil jeg lige vente med. Og det er jo også derfor, hvis man kigger på, hvor har vi rekrutteret ledere fra historisk set, så er det for militærakademierne, og det er også for sportens verden, der skal hjælpe os med at lave peak performance. Og vi hopper de der 3 cm højere, sådan hver 4 år eller en åndssvag stang. Ikke? Vi bliver nødt til at lave noget andet. Og der kom det ind for mig at sige, hvad sker der, hvis vi begynder at bruge rocken, som har nogle fleksibiliteter, som kan et eller andet med det her. Og nu skal jeg prøve noget, jeg skal forsøge noget. Nu skal jeg simpelthen være med til et forsøg. Ja. Vi venter lidt. Jeg skal lave et voice over. så kan I lige se, om det virker. Er I klar? Fedt. Spil så lidt. Ja. Rocken har et budskab, og det er, at rocken handler om frihed. Frihed til at være den, du er. Rocken handler om, at vi tager friheden tilbage. Fordi mange mennesker føler sig fastlåst i konventioner, bureaukratier, åndssvage idiotiske regler, der ikke hjælper en skid. Rock and roll har et budskab til os, at skemaet for god ro og orden har snedet sig ind alt for mange steder i vores hjerter. Og nu er det tid til, at vi skal være rebelske. Vi skal have det indre rebel af, støve den af og få den ud. Rock and roll handler også om at alt godt i livet er spontant. Det er et opgør med den planlagte, førte hånd. Rocken handler om følelser, om at være til stede lige nu. Så det handler altså også om, at ting skal være rå. Ting må endelig ikke blive for overproduceret. Vores virksomhed må ikke blive for over-re-engineered. Så det suger alt liv ud. Rock and roll handler også om, at man er bærer på et eller andet, man gerne vil brænde igennem med. At man gerne sådan vil bruge sit liv
og sin kreativitet som råstof til det, man rent faktisk arbejder med. Mennesker har en skabertrang inde i os selv, og den har vi brug for at komme ud på en eller anden måde.